Vi har fået nogle spørgsmål ind på vores Facebook-side. Og Jonas, vi har to spørgsmål til dig. Det ene det er, at vi er blevet dømt ned af både eksperterne og bookmakerne. Tror du, det er en motivation for os, at, de har gjort det? Ja, altså jeg synes da i hvert fald, at den trodsreaktion, man har set også fra drengene og fra klubben i det hele taget, jo har vist sig ret tydeligt på i det billede, at vi har gået ud og, og modbevist nogle af de her spot-omme, der var før sæsonen. Men altså, som jeg siger også rigtig, rigtig tit, vi arbejder med det, vi ved, vi har her. Vi kender hinanden så godt, og vi har en base, vi arbejder ud fra. Og vi ved, hvilke dyder vi arbejder ud fra. Vi ved, hvilke kompetencer hver især at spillerne har. Og når det bliver sammensat til et hold, så ved vi så, hvad det er, vi har at gøre med. Og det vil vi selvfølgelig også selv i tvivl om det nok skulle holde vand i Superligaen. Men vi er jo ikke i tvivl om, at vi nok skulle spille med langt hen ad vejen. Men når vi så her i starten har set, at vi rent faktisk godt kan få point ud af at spille den fodbold, vi nogle gange står for, så er det selvfølgelig en fornøjelse og også en forløsning på en eller anden måde at kunne gå ud og vise det. Både fordi, at vi selv har troet på det, men også for, at vi så har modbevist over for mange af de andre, som har haft de her dommedagsprofetier over for os. Så det har nok lidt hen ad vejen også været sådan en motivationsfaktor for os, men den største motivation, det er den indre motivation, der kommer fra drengene, at de gerne vil ud og gøre den bedste indsats, de overhovedet har mulighed for. Kunne du finde på at finde en anden klub? Ja eller nej? Og hvorfor? Finde på at finde en anden klub? Jeg har jo kontrakt frem til næste sommer. Det vil sige, så er jeg i hvert fald Hobro-spiller indtil da. Fodboldverdenen, den er jo altid en eller anden mærkelig størrelse. Men jeg vil sige, at jeg har det rigtig, rigtig godt i Hobro. Jeg har haft det rigtig godt i Hobro i rigtig mange år. Så der skal rigtig meget til at flytte mig. Men man ved jo aldrig, det kan også være på et tidspunkt, klubben ikke synes, det er interessant at have mig som spiller længere. Så skal man jo finde et andet sted at spille, hvis det er sådan, jeg er interesseret i at spille stadigvæk. Men alt andet lige, så vil jeg sige, at jeg er Hobro-spiller, og det har været det rigtig, rigtig mange år. Så har vi jo et spørgsmål også om Ruben Nygaard. Hvornår kan vi se ham på banen? Jamen, det kan vi jo allerede nu, sådan set. Men Ruben har været igennem en lang skadesperiode, hvor han blev skadet i en træningskamp i Silkeborg her i sommer. Og han fik et ledbånd i knæet beskadiget, og det har taget en 6-7 uger for ham at komme sig oven på det. Han har fået henholdsvis et kvarter og en halv time i to reserveholdskampe, og der har han egentlig gjort udmærket figur og vist sig godt frem. Så det behøver ikke at vare så længe, før vi kan se Ruben tilbage i den gule trøje, men der er selvfølgelig rigtig mange, der gør det godt i øjeblikket, og derfor er det også svært for Ruben bare lige at spille sig direkte ind i en startopstilling. Og lige præcis på den position, der er der jo nogle stykker, der kæmper om det, hvis vi snakker om kanten i hvert fald. Så Ruben, han skal lige spille lidt flere kampe på reserveholdet, og så holder vi et vågent øje med ham. Og han er en god spiller, så gode spillere er der altid brug for. Så hvem ved, om det ikke snart bliver, at vi skal se Ruben Nygaard på DS Arena igen. Lige et ekstra spørgsmål. Hvordan motiverer du spillerne frem til sådan en kamp, for eksempel nu i morgen, der skal møde Esbjerg? Jamen altså, her i Superligaen, der motiverer de jo sig selv. Bare det ved at skulle spille en Superliga-kamp, der er det en stor del af det bare at løbe ind på DS Arena her, og at kommer garanteret rigtig mange tilskuere. Det er en motivation i sig selv. Og så er det jo det her, som vi lige har snakket om også med, at vi skal bevise over for Fodbold Danmark hver evig eneste gang, vi spiller, at vi godt kan være med. Altså, lad os nu få lov at vise, hvad det er for en gang fodbold, vi spiller. Det tror jeg også er en motivationsfaktor. Men ellers så er det jo altid det her med, at vi gerne vil gå ud og gøre det så godt, vi kan. Og det prøver jeg også at sige til drengene. Gå nu ud og vis så godt, vis jer frem så godt, I kan. Og vær den bedste udgave af jer selv. Og så have respekt for, at det skal ske i et samarbejde med de andre 10, der er på banen. Plus dem, der sidder udenfor. Jamen, så plejer det at være en kæmpe motivation i sig selv. Fordi det sammenhold, vi har her, der er der ikke rigtig nogen, der vil falde ud af det, og så stå tilbage og sige, jamen, jeg gav ikke alt, hvad jeg kunne for sammenholdet. Og den motivationsfaktor, den er kæmpestor, så det er en af de stærkere kræfter, hvad det angår.